Jeg tog i kirke her søndag for en uge siden for at høre min kæreste synge i kirkekor. Altså skat, selvfølgelig kædte jeg mig ikke i kirken. Ej, jeg elsker dig at høre dig synge i kirkekor. Det var slet ikke fordi jeg spillede Candy Crush altså. Nej, faktisk det der gik mig på, det var at jeg... Nej, jeg bøvsede ikke i kirken, det ville fandme ikke godt. Det der gik mig på, det var at jeg sad ved siden af en gammel dame. Jeg kan ikke gøre det højere, fordi min far er inde ved siden af. Og situationen bliver bare værre, fordi min kærestes veninde, hun står deroppe. Ah, Christian, han sidder ved siden af to gamle damer. Jeg håber ikke, han er der ude, Lise, men det er fandme sjovt, det er det eneste, han kan score. Du er så sjov, hva'? Hej alle sammen, og velkommen til Kendte Blogger med Lord the Christian. Ja, det er så mig, ja. Det er jeg ked af. I dag har vi Johanne Jacobsen i studiet. Jeg er virkelig dårlig til at falde i søvn. Jamen, altså hvis du har en kæreste, så prøv at sove alene nogle gange. Kærester, de har en tendens til at blinde dig mere end sollys faktisk kan. Ej, ligesom min dejlige kæreste. Du ved, jeg tager pis på dig. Men seriøst, tak Johanne, fordi du lige fandt mig nogle natbriller. Men ja, hvad gør du ellers for at komme over dine natproblemer? Meditation. Er I klar over, hvor svært det er? Ja. Hvad kunne man ellers gøre? Motionere? Er det bare mig, der har nogle helt forkerte tanker i hovedet lige nu? Jeg tror ikke, det er dig, jeg skal spørge om hjælp. Den næste i studiet er Stupidogos. Ja, jeg ved, mit hår sidder lort. Det ligner faktisk, at mit hår er på vej ned fra min pande for at kvæle mig. Du skal dø, Christian. Kom på an, du! Jeg kvæler dig. Jeg fucking smadrer dig! Okay, det er virkelig det mest mærkeligste, jeg nogensinde har filmet. Men du synes, jeg er sjov, ikke Christian? Men Christian skal filme en Ask Me i dag. Jeg har selvfølgelig min trofaste iPad med. Kalder du det en iPad, fordi du er en padhat? Okay, måske er jeg faktisk ikke sjov. Jeg håber, jeg stadig har din støtte, mor. Lad os prøve at starte en samtale, så det her ikke bliver alt for akavet for mig. Hvad pizza kan du eventuelt lide? Salatpizzaen. Jeg kan godt lide den der pizza, der bliver lavet korrekt. Christian, når der står 9 minutter på pakken, så er det ikke ens betydende med, at det er 9 minutter ind i mikrobølgeovnen, men i ovnen for helvede. Hvilken video hedder du mest på YouTube? Just do it. Og ja, den der, hvor han skriger, just do it! Just do it! Ah, mit blodtryk. Hvad tænker min nabo ikke også lige? De må tro, jeg er mega ond mod min kæreste eller sådan noget. Just do it! Altså ikke fordi jeg er mega skræmmende, altså det... Den næste YouTuber er Sofie Simone, som sidder og forklarer om et møde, hun havde med en fan i Djurs Sommerland i hendes video. Da jeg var i Djurs Sommerland her for et år siden, der blev jeg også kendt. Men jeg så desværre aldrig personen, fordi han var for generet til at sige hej. Han skrev så til mig bagefter på Facebook, at han havde sat bag ved mig i Piraten, den der rollercoaster i Djurs Sommerland. Okay, så du har simpelthen bare kørt efter mig i en rollercoaster og bare creepet på mig. Det er satme næste. Det var forresten første gang, jeg var oppe i en rollercoaster. Jeg lavede en engelsk video med det, som I lige kan se her. When we came to the top of the most extreme roller coaster in Djurs Sommerland, I just looked down. Holy fucking shit. No! Mom! Please! Er du nogensinde blevet stoppet på gaden af fans? Ja, det sker af og til, men altså, den sjoveste historie, jeg har af hensyn til det spørgsmål, det er, da min far var i byen med hans ven. Min far blev stoppet af nogle fans, der sagde, er du ikke Ray? Og så tænker jeg sådan lidt, måske skulle I lige forklare, hvor det er, I kender min far fra, fordi min fars ven, han står bare der. Hvorfor er der en flok børn, der render efter en fuldvoksen mand, de ikke kender? Hvad synes din kæreste om, at du er YouTuber? Jamen, hun er også selv YouTuber, og vi har vores egen kanal sammen, som står nede i beskrivelsen, Our Crazy World. Far, kan vi ikke få det privatliv for fanden? Vi er rimelig syge i hovedet, det, jeg ved det godt. Hvad er din holdning til læbestift? Hvorfor har du lige mig med? Det er en læbestift. Nå. Dette uges potentielle er Mads Lynde. Han har en rimelig mærkelig sovevane oppe i væggen. Men den er sgu ikke lige så mærkelig som min. Men ja, Mads han elsker at læse Peter Plys. Det minder mig faktisk om, at min kæreste engang spurgte mig. Skat, er 100 meter skoven faktisk 100 meter? Virkelig? Mads elsker også at twerke. Det gør jeg ikke, men min kære seer fik mig jo til at gøre det på et tidspunkt. Ej, tjek Mads ud. Han er en rimelig god YouTuber. Han har styr på sin redigering, og jeg er sikker på, at I vil kunne lide ham. Det var alt, jeg havde for i dag, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen, når den gav godt grin. Og hvis den gjorde, så er I meget velkommen til at give videoen et like og dele den videre med en ven og kommentere, hvad I synes, både positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses i min næste video. Protestanter protesterede protestantismens protest. Protestanter protesterede protestantismens protest. Nej! Protestantismens protest. Protestantismen? Tissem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